Vi skal begynde med at bede sammen. Og kære Gud og Far, tak, at du er en Gud, der går ud for at opsøge og frelse det fortabte. Og tak, at der ikke er nogen nedre grænse for, hvor dybt du bøjer dig. Men at du netop bøjer dig til de ringeste. Du gør det ufortjent og uforskyldt. Og du gør det for at gøre din nåde stor for os. Kom du ved din gode ånd og gør det nu. Det beder vi dig om i dit eget navn. Og vi ved, vi beder i overensstemmelse med din vilje, for det er det, du har sendt din ånd til i pinsen. Og åbne vores hjerters øjne for din nåde i Kristus Jesus. Amen. Guds kald og dig, det er emnet, og teksten er fra 1. Mosebog 28. En tekst, som jeg selv er blevet trøstet meget igennem. En rig og fantastisk tekst. Vi skal læse fra vers 10 til vers 22. Jakob forlod Beersheba og begav sig til Karan. Undervejs kom han til et sted, hvor han overnattede, fordi solen var gået ned. Han tog en af stenene og stillede den som hovedgærer, og så lagde han sig til at sove på stedet der. I drømme så han en stige, der stod på jorden. Den nåede helt op til himlen. Og Guds engle gik op og gik ned af stigen. Med et stod Herren foran ham og sagde, jeg er Herren, din far Abrahams Gud og Isaks Gud. Den jord, du ligger på, vil jeg give dig og dine efterkommere. Dine efterkommere skal blive som jordens støv, og du skal brede dig mod vest og øst, mod nord og syd. I dig og i dit afkom skal alle jordens slægter velsignes. Jeg vil være med dig og bevare dig over alt, hvor du går. Og jeg vil føre dig tilbage til dette land. Jeg vil ikke svigte dig, men gøre, hvad jeg har lovet dig. Da Jakob vågnede, sagde han, Herren er i sandhed på dette sted, og jeg vidste det ikke. Og han blev grebet af frygt og sagde, hvor er dette sted frygtindgydende? Det er jo selve Guds hus, det er himlens port. Om morgenen tog Jakob den sten, han havde stillet som hovedgærer, rejste den som stenstøtte og hældte olie over den. Han gav stedet navnet Betel. Tidligere hed byen Luz. Så aflagde Jakob et løfte. Hvis Gud er med mig og bevarer mig på denne rejse, og giver mig føde og klæder, og hvis jeg vender tilbage til min fars hus i god behold, så skal Herren være min Gud. Stenen her, som jeg har rejst som stenstøtte, skal være Guds hus, og alt hvad du giver mig, vil jeg give dig tiende af. Amen. Hvem er heltene i Bibelen? Da jeg gik i søndagsskole, så lærte vi en sang. Jeg vil ligne Daniel, sang drengene, og jeg vil ligne Ruth, sang pigerne. Men det er jo tankevækkende, at der er kun et vers i den sang. Der er i virkeligheden meget få personer i Bibelen, som stort set udelukkende nævnes for deres fortrin, for deres gode sider. Der er kun ganske få, der kan fremhæves som helte på den måde. Og det er ikke dem, der fylder i Bibelen. Dem, der fylder, dem som Bibelen bruger meget tid på at fortælle om, det er nogle andre.
hvis vi skulle lave en rangliste i forhold til gode personer og mellemgode og rigtig dårlige, så er der mange i Bibelen på det nederste trin. Og dem bruger Bibelen meget tid på. Og her på det nederste trin, der finder vi Jakob. Hvorfor bruger Bibelen så meget tid på at tale om dem på det nederste trin? Fordi Bibelen har ét mål, og det er at åbenbare Guds nådes storhed for vores hjerter. Og det ser vi aldrig klarere, end når vi ser Guds nåde udfolde sig over for dem, som befinder sig nederst. Og den mand, vi har med at gøre her, han er i sandhed der. Det har jeg brug for at høre, og det har du, som kender Gud og lever med Gud, brug for at høre. For lever du med Guds ånd, så lyser Guds ånd ind i dit hjerte og liv. Og så sker der det, jo længere tid du er kristen, jo længere rykker du ned. Ole Hallesby, han siger det sådan, at syndens fylde opleves som åndens fylde, opleves som syndens fylde. Når ånden kommer ind i vores liv, så afslører ånden mere og mere, lag på lag, af hvad der gemmer sig bag vores ydre. Det ser flot ud, når vi sidder i missionshuset med bibler og sangbøger og hvad vi sidder med. Men hvad er det, der gemmer sig herinde? Hvad gemmer sig her? Hvis I så, hvad der gemmer sig her, hvad der rører sig herinde, så tænker jeg tror ikke, det er sådan, men jeg kan få den tanke, at så er der ingen, der nogensinde mere vil kalde mig som prædikant. Men det er jo netop derfor, jeg er prædikant. Fordi jeg skal stå som et vidne om Guds nåde storhed mod en synder som mig. Og hvis jeg så, hvad der var hos jer, så ville det jo være det samme. Og det bliver ikke bedre med tiden. Jeg fortalte i går, at jeg var lærerbarn på bibelskolen, da jeg var dreng. Og så flyttede vi fra Hillerød til København, og jeg kom med i en ungdomskreds i København, ikke så langt fra Hillerød jo. Så vi gjorde brug af bibelskolens lærere, og de kom ind og prædikede for os. Og når de så kom til vores ungdomskreds, så mødte de mig, og de kendte mig som min fars dreng, og så hilste de sig hjerteligt og varmt på mig. Og så kunne jeg jo stå som teenage-dreng og tænke, ja, I skulle bare vide, hvad der foregår herinde. Så ville de nok ikke hilse så varmt og hjerteligt. Og så er der gået 35 år, og nu er det mig, der er bibelskolelærer. Nu er det mig, der tager rundt. Og jeg håber, jeg hilser hjerteligt på folk. Men det er ikke blevet anderledes herinde. Det er det ikke. Det er det samme tankeliv, jeg har. Det er det samme hjerteliv. Og er der sket noget, så er der sket det, at Helligånden har vist mere af dybden og alvoren af det. Og derfor har jeg brug for at høre om Guds nåde mod virkelige syndere. Hvem er det, der fylder i Bibelen? Adam. Det er den første jo. Der var en undersøgelse i Danmark i Indre Mission for en halv snes år siden. En anonym undersøgelse, hvor Indre Missionsfolkene blev spurgt om nogle sjælesørgeriske forhold i deres liv. Og blandt andet blev de spurgt, om der var synder i deres liv, som plagede dem. Synder, som de havde begået, og som mange gange også havde fået alvorlige konsekvenser for andre. Og det viste sig, at en tredjedel af disse missionsfulde folk, de havde
svært ved at tro Guds nåde mod dem på grund af ting, de havde gjort, og som også ofte havde fået alvorlige konsekvenser for andre. Kender du det? Så tænk på Adam. Tænk på, hvad han gjorde. Og tænk på følgerne af hans synd. Ham kommer Gud til. Ham forbarmer Guds over. Ham vil han frelse. Du kan tænke på Moses. Hvad er han? Han er en selvtægtsmand, og han er en morder. Han mister besindelsen og slår en mand ihjel. Og meget tyder på, at han igennem mange, mange år lever helt uden Gud, fordi han omskærer jo ikke sin søn. Så noget tyder på, at han helt har forladt Gud. En morder, der har vendt ryggen til Gud og lever uden Gud. Ham kommer Gud til. Ham vil han frelse. Jeg sad i går, som jeg nævnte, og læste om David. Som har hundredvis af hustruer. Og der er en mand, som kun har en, men hende vil han have. Og så ved I, hvordan det går med hor og med mor. Og så sad jeg og læste i slutningen af 2. Samuels bog og i 1. Krønikebog om Urias. Og hvem er Urias? Urias, han hører til en af de 30 helte, som var hos David og stod ved Davids side, da han var mest alene. Da han var på flugt i ørkenen, der var der en lille flok, der stod ved ham. Og der var mange israelitter, der stod ved hans side, men der var en hittit, som ikke var jøde, som stod ved Davids side, selvom han ikke engang var jøde. Urias, han stod ved Davids side. Ham slår David ihjel. Og så kommer Gud til David, fordi han vil frelse sådan en mand. Det er helt utroligt. Og så kommer vi til Abraham, Isak og Jakob. Abraham, som 2 gange lyver om sin kone og siger, at hun er hans søster, fordi han vil undgå, at nogen slår ham ihjel for at få Sara, så hellere give hende væk i en anden mands favn. Det gør han. Og så redder han sig selv. Det er Abraham. Isak gør det samme, og Jakob, han er endnu værre. Jeg gennemgik patriarkerne Abraham, Isak og Jakob med vores drenge derhjemme for noget tid siden. De var en 6-8 år på det tidspunkt, så kommer det fra en af dem, da vi er færdige med Jakob. Far, der er godt nok mange dårlige mennesker i Bibelen. Ja, der er mange dårlige mennesker i Bibelen. Sådan har Gud villet det. For han vil åbenbare sin nådes storhed. Han vil vise, hvem det er, han forbarmer sig over. Tager til sig og fører ind i sin himmel af noget for Jesus skyld. Uden nogen egen ære, men Jesus alene. Eneste ære. For nogle år siden havde vi en debat i Danmark i Kristeligt Dagblad om himmel og helvede. Mange af indlæggene handlede forståeligvis om, hvorvidt der er en fortabelse, en evig, uophørlig straf. Og om der er nogle mennesker, som ender i fortabelsen, i helvede. Men på et tidspunkt er der så en, der skriver et indlæg i Kristeligt Dagblad. Da jeg læser det, så et kort øjeblik er det, som om at mit hjerte står stille. For der er en, der skriver, i denne her debat om himmel og helvede, hvorfor er der ingen, som rejser spørgsmålet, om der overhovedet er nogle mennesker, der kommer i himlen?
Og et kort øjeblik, så ser jeg for mig en tom himmel. Og det er jo forfærdeligt at tænke på. Men i næste øjeblik, så tænker jeg, nej, jeg ved. Abraham skal være der. Isak skal være der. Jakob skal være der. Og de skal godt nok ikke være der i kraft af deres egen godhed og fromhed. De skal være der i kraft af Guds nåde og frelse i Jesus. Og kan de være der, kan de gå ind, så er der håb for mig. Abraham går ind, Isak går ind, Jakob går ind. Og jeg følger efter Jakob. For er der en, jeg kan genkende mig i, så er det Jakob. Hvad kendetegner Jakob? Mistillid til Gud. Du mærker det meget stærkt i den her tekst. Gud kommer med de mest fantastiske ord og løfter, men han tror ikke på Gud. Han kan ikke tro Gud. Han er selvrådig. Han kan selv, vil klare sig selv. Hjertets modstand. Selvrådighed. Han er jordbunden. Han er optaget af, hvad han kan få og opnå her i verden. En indre modstand mod Gud. Og alligevel kommer Gud til ham. Forbarmer sig over ham. Frelser ham. Bevarer ham og fører ham ind i himlen. Tænk, at Gud kan frelse og bevare en mand som Jakob. Så kan han frelse og bevare mig og føre mig hjem. Og han kan frelse og bevare mine drenge og Leila. Når jeg har puttet drengene om aftenen, så har jeg ofte sunget, ingen er så tryg i fare. Den kender I. Og jeg ved ikke præcis jo, hvordan teksten er på færøsk, men I som har børn, I vil vide, man kan blive urolig for sine børn, for I mærker jo også, hvordan de gemmer på både det ene og det andet. Og man kan tænke, det sind han har, hvor vil det føre ham hen? Og så synger vi, ingen er så tryg i fare. Jakobs Gud skal dig bevare. Den Gud, som formåede at frelse og bevare og føre Jakob hjem. Med det hjerte, Jakob havde, han kan bevare sådan en som dig. Og sådan en som mig. Så stor er Guds nåde. Så læser vi, at solen var gået ned. Vers 11. Og det er ikke tilfældigt, der står det. Det var mørkt, og det var det i Jakobs liv. Solen var gået ned i Jakobs liv. Jakob havde bedraget sin bror, og han havde løjet overfor at bedrage sin gamle far. Vi befinder os i Norden i det 21. århundrede. På det tidspunkt, hvor det her sker, der er vi i en mellemøstlig sammenhæng, hvor du ikke kan gøre noget værre, end at bedrage din bror og din far. Dybere kan du ikke falde. Og bedrage din egen bror og bedrage din egen gamle far, det er det dybeste og mest foragtelige og lave og onde, man kan gøre. Og Jakob har gjort begge dele, og han har trodset sin Gud. Og han er jo på flugt fra Gud, fordi han tænker som de fleste gjorde dengang, at Gud, den Gud jeg har, han er bundet til det sted, hvor han nu har åbenbaret sig. Så min fars Gud og min farfars Gud, han er bundet til det landområde her omkring Jordanfloden. Og kommer jeg væk herfra, så kommer jeg væk fra ham. Nu er han på flugt fra sin far, sin bror og sin Gud. Og han ser frem til at slippe for Gud. For han har det egentlig bedst uden Gud. Og sådan har vi det. Bibelen er fuld af flygtninge. Adam, der gemmer sig, flygter fra Gud. Kain, der gemmer sig og flygter fra Gud. Moses, væk til Midian, lever uden Gud. I aften skal vi høre om Jonas, der flygter fra Gud. Jakob, der flygter fra Gud.
Disse folk viser i deres ydre liv, hvad der bor i vores hjerter. Og jeg synes, det er helt fantastisk, at vi kan være en flok her en lørdag formiddag i Missionshuset, for det er egentlig imod vores natur, at I overhovedet sidder her og vil høre Guds ord, for det er egentlig ikke det, vi vil. Det ligger dybt i vores hjerter, at vi tror, vi klarer os bedst uden Gud. Og vi tror i vores hjerter ikke, at Gud vil os det godt. Jo, vi er religiøse. Og på den måde, så kan vi være søgende åndeligt. Men den levende Gud, den sande Gud, i hans hellighed, majestæt, ophøjethed og strenghed og noget, ham søger vi ikke. Ham flygter vi fra. Og når han kommer der i møde, når han kommer til dig, så tænker du, dybt i dit hjerte, så er der noget, der tænker, han vil mig det ikke godt. Det er farligt at komme tæt på Gud, for han vil mig det nok ikke godt. Så det er med at holde Gud på en sikker afstand. Du kan godt sidde måske i missionshuset, men du skal stadigvæk kontrollere det her. Og overlade dit liv i Guds hånd. Det er utrygt. Vi søger ikke Gud, men han søger os. Det er Bibelens grundlæggende budskab fra ende til anden. Hvad er det første, du hører fra Guds mund efter syndefaldet? Adam, hvor er du? Og det er den røde tråd gennem hele Bibelen. Gud opsøger det fortabte for at frelse det. Og kalder, kom, for jeg vil give dig liv og salighed og fred. Og mennesker flygter, men Gud opsøger. Og det sidste, vi hører i Bibelen, hvad er det? Kom og modtag livets vand fra intet. Det er det sidste, du hører fra Guds mund, fra ånden siger, kom og modtag livets vand fra intet. Kom, kom, kom. Jeg vil frelse dig fra mørket og synden og døden og fortabelsen. Og jeg vil give dig liv og salighed i fred hos mig. Men vi flygter. Vi tror ikke, at Gud ved os det godt. Jakob her. Gud kommer med de største løfter. Hvor er det forfærdeligt. Jeg må væk fra Gud. Men Gud opsøger. Og for ham er hver enkelt dyrebar. Og vi har brug for at se mennesker, også dem, som ikke er troende nu, med Guds øjne. Det er så forfærdeligt med rigtig meget af det, som lyder i dag af missionsundervisning og så videre, som regner i store tal og vækstkurver og så videre. Det, som Bibelen hjælper os til, det er at se et menneske ad gangen, som dyrebart for Gud. Og bede for en, vidne for en, omsorg for en. Sådan regner Gud. Og du kan se, når der er vækkelse, og når mennesker bliver frelst, så er det altid i forbindelse med en åndelig vækkelse af de troende, hvor de får syn for det enkelte menneskes frelse og nød for det enkelte menneskes frelse. For der kommer de i kontakt med Guds hjerte. Der holder de troende op med at tænke i tal. Og så tænker de i dyrebare enkelt mennesker, som må frelses. Prøv at slå op i Lukas 15, dem af jer, der sidder med bibler. Her har vi jo den herligste fremstilling af Gud, der går ud for at opsøge og frelse det fortabte. Og her ser du, hvor dyrebar den ene er for Gud. Og vi har brug for at se det. Og høre det. Lukas 15. Og det er jo en lignelse. Der er 3 lignelser i kapitlet, men vi skal se bare på den første. Og vi har hørt den mange gange, men det tog mig mange år at forstå lidt af, hvad det er, Jesus vil sige her. Og hvad det er, der er pointen. I forstår det nok bedre. Der er ligesom nogle får her på Færøerne, har jeg lagt mærke til. Men jeg er vokset op i København, og har ikke forstået meget. Hvis en af jer har 100 får og mister et af dem, lader han så ikke, vers 4, de 99 blive i ødemarken og går ud efter det, han har mistet, indtil han finder det. Og når han har fundet det, lægger han det glad på sine skuldre,
Og når han kommer hjem, kalder han sine venner og naboer sammen og siger til dem, glæd jer med mig, for jeg har fundet det får, jeg havde mistet. Jeg siger jer, sådan bliver der større glæde i himlen over en synder, der omvender sig, end over 99 retfærdige, som ikke har brug for omvendelse. Det, som jeg har tænkt, når jeg er vokset op i København i hvert fald, det er, at her fremstiller Jesus, hvad en hyrde naturligvis gør. Men Jesus gør jo præcis det modsatte. Han fremstiller en hyrde, som er helt, helt anderledes end enhver almindelig hyrde. En hyrde, som har 100 får i Judæas ørken, med de vilde dyr, der er der, og så forvirret som får nu er i en ørken. Han forlader aldrig de 99 for at gå ud efter et. Aldrig gør han det. Men denne hyrde er anderledes, for ham er den ene dyrebar. Han går ud efter den ene. Og det næste vi hører, det er, at han går ud og leder efter det, han har mistet. Indtil han finder det. Han bliver ved, du. En almindelig hyrde kunne måske give det 1,5 eller 2 timer. Men han bliver ved og bliver ved og bliver ved, indtil han finder det. En kolossal og varig trøst for alle os, som har nogle kære, som ikke er troende. Vi har at gøre med en Gud og en frelser, som går ud efter det fortabte, indtil han finder det. Og når han så har fundet det får, han har mistet, så tager han det glad på sine skuldre. Og det har vi jo set mange billeder af. Ikke sandt? Nej. Jeg tænkte på det, da vi kørte rundt her, Dan og jeg i går. Der er mange små lam, der løber omkring. Og det, jeg har set billeder af i hvert fald, det er hyrden med et lille lam. Jesu lille lam, jeg er. Men det er jo ikke det, der er talt om her. Det er et får. Jesu store, tunge, dumme får, jeg er. Og han tager mig op og lægger mig på sine skuldre og bærer mig hjem med glæde. Og når han så kommer hjem, så holder han naturligvis fest, ikke sandt? Hvor tit er I blevet budt til fest, fordi der er en af dem, som har får her, som har fundet et får, han har mistet, så skal der holdes fest. Og han banker på hos naboerne og siger, kom, hvorfor skal vi komme? Jeg skal have fest. Hvorfor skal du have fest? Jeg har fundet mit får. Har du fundet dit får? Ja. Jeg har fundet mit får, og nu skal der være fest. Det er dyrebart. Sådan er Guds hjertelag. Sådan er Guds hjertelag overfor den enkelte, som er væk. Selvforskyldt væk. Det er hans egen skyld. Men hvor er Guds nåde stor? Ufortjent og uforskyldt går han ud og leder, indtil han finder det. Og det er hans glæde at bære det hjem. Tænk, det er Guds glæde at bære syndere hjem. Hebræerbrevet 12, det er vi nået til på LMH nu i Hebræerbrevets undervisningen. Kan du læse om Jesus, at han for den glædes skyld, der ventede ham, udholdt korset, uden at ende til skammen. Hvorfor udholdt Jesus korsets skam? Fordi der var en glæde, der ventede ham, og det var at bære dig hjem. Det var den glæde, der ventede ham. Derfor udholdt han korset. Og bære en synder som dig hjem, det er Jesu glæde. Hans fryd. Vi begriber det ikke, men det er Bibelens fantastiske vidnesbyrd. De største og de ringeste syndere bærer han hjem med glæde. Sådan er Guds hjertelag over for Jakob. Og nu er det Jakob, han kommer til. Og hvad er det, Gud siger til Jakob, da han kommer til ham? Prøv at slå op og se i teksten. 1. Mosebog 28. Hvis du forestiller dig, at du er Jakob på flugt fra Gud. Du er på flugt fra din fars og din farfars Gud. Og du håber på at blive fri fra ham. Og nu har du fundet et sted langt væk hjemmefra.
og så skal du til at sove. Og så sker der noget. I mørket er der et lys, pludselig, og så lyder der en stemme. Jeg er Herren, din fars Abrahams Gud og Isaks Gud. Hvad tror du, Jakob har tænkt, da han hørte det? Jeg tror, at Jakob har været rædselsslagen. Han har trodset sin far. Han har bedraget sin far. Han har trodset Gud. Og han er på flugt fra Gud. Og nu er han indhentet. Og nu står Gud der. Jeg er din fars Abrahams Gud og Isaks Gud. Jakob, han er jo vokset op i et hjem, hvor Jakob har været dreng, mens Isak har levet. Eller mens Abraham har levet. Han kender Abraham, sin farfar, og han kender Isak. Og gennem dem, så kender han Gud som den hellige. Gud kaldes jo Isaks rædsel. Isak, han var præget af en dyb ærefrygt over for Gud. Og denne ærefrygt, denne rædsel for Gud, den er Jakob blevet præget med som barn. Han kender Gud som den forfærdelige, den frygtelige. Ham, som bød Abraham at bringe Isak som offer på Moria bjerg. Og jeg er selv vokset op i et hjem, hvor far og mor har været præget af ærefrygt for Gud. Når mor læste Bibels historie med os derhjemme, så var det ud fra en billedbibel med gamle klassiske malerier. Og det var ofte meget, meget alvorlige billeder og voldsomme billeder. Husker billederne fra syndfloden med familier, der ligger og klynger sig til toppen af bjergene, og vandet bare stiger. Mænd, kvinder og børn. Og mor, hun fortæller om det, og jeg bliver klar over, at dette er min Gud. Sådan handler han. Som dreng bliver jeg klar over det. Billeder af Guds domshandlinger. Det er ikke billeder, som er med i en almindelig billedbibel. Jeg tror også, mor har haft omtanke med, hvornår hun har vist os de forskellige billeder. Men vi hørte om Bibelens Gud. Og der blev lagt en ærefrygt ind i mit hjerte for Gud. Og jeg mødte det hos far. Min far bad, når vi spiste, og vi holdt andagt, og hans bønner var præget af ærefrygt over for Gud. Og var der noget, som far ikke kunne med, så var det, når det hellige og det morsomme blev blandet sammen, når man gjorde grin med noget, som var helligt. For vi har at gøre med en hellig Gud. Vi kan grine af alt, og vi kan grine af os selv, men vi skal ikke gøre grin med Gud. Det gør indtryk på en dreng, når han 2:00 om natten kommer ind på sin fars kontor og finder far på knæ for Gud. Jeg er vokset op med en far og mor, som kender Gud som den hellige. Og samtidig så er jeg vokset op med en far og mor, som var præget af troens glæde og frimodighed. Det var det, som prægede mors sange. Og glæden over frelsen, glæden over himlen, og min fars bønner. De var glade i troen, og jeg kunne undre mig som dreng, hvad er fars og mors hemmelighed? De kender Gud som den hellige, og alligevel kan de synge salige i vished og være glade. De kan have klart for os af Guds strenghed, og alligevel er de frimodige i troen. Hvad er det, far og mor har? Hvad er det, far og mor kan, som jeg ikke kan, og som jeg ikke kan få til? Det var min tanke, da jeg var dreng. Hvorfor kan far og mor synge salig i vished? Hvad er det, de har? Og så en dag, så hørte jeg det. Så hørte jeg, hvad det egentlig var, de sang. Salige vished.
Jesus er min. Det var fars og mors hemmelighed. De kendte Gud som den hellige. Men de kendte Jesus som deres frelser og Guds nåde og modtagelse gennem ham. Nu er Jakob vokset op i et hjem, hvor Abraham og Isak har været præget af ærefrygt. Og hvor de samtidig har været præget af troen. Men han har ikke del i det. Så når han hører, at Gud kommer, så frygter han. Og nu vil Gud så forkynde evangeliet for ham. Og det gør Gud. Og vi skal lægge mærke til 2 ting, når Gud kommer og forkynder evangeliet for Jakob. Det første, vi skal lægge mærke til, det er grammatikken. I vers... Ja, Gud begynder at tale. Fra vers 13 og frem til vers 15, der forkynder Gud evangeliet for Jakob. Og her tales ikke et ord om, hvad Jakob skal gøre og være. Her tales kun om, hvad Gud vil give og gøre. Jeg vil give dig. Jeg vil bevare dig. Jeg vil være med dig. Jeg vil velsigne dig. Jeg vil gøre alt, hvad jeg har lovet. Når det drejer sig om vores frelse, kære venner, så er Gud grundlet. Han er alene den, der handler. Han er alene den, der gør alt. Det er næsten fuldbragt. Der mangler... Nej, det er fuldbragt. Og mit spørgsmål til min mor, da jeg var dreng, og kæmpede med spørgsmålene om frelse. En dag fik jeg anledning til at formulere det for mor. Mor, hvad er det, som man skal gøre for at blive frelst? Og så fik mor sagt det på en måde, der satte skel i mit liv, og hvor jeg oplevede at gå fra anfægtelse og mørke ind i evangeliets lys. Mikkel, du kan alligevel ikke gøre noget, som Gud kan være tilfreds med. Hvis du vil gøre noget, Mikkel, så kan du sige tak for, at Gud har gjort alt. Hvis du vil gøre noget, Mikkel, så kan du sige tak for, at Gud har gjort alt i Jesus. Og det er forskellige ord, der åbner evangeliet for os, men det var de ord, der åbnede for evangeliet for mig, og lige pludselig så jeg, at det liv, jeg skulle leve, havde Jesus levet for mig. Og ikke længere efter skulle jeg konfirmeres. Og jeg fik lov til selv at vælge mit konfirmationsvers. Og det, som var blevet klart for mig, det var jo, at Jesus har opfyldt loven. Og han har fjernet loven. Så i mit forhold mellem Gud og mig, der er hverken 1 eller 10 bud. Men der gælder Jesus. Og så valgte jeg Romerne 10:4. Kristus er lovens ophør. Så retfærdighed gives enhver, som tror. Når det drejer sig om frelsen, så er det Gud, der gør alt. Og hvis du vil gøre noget, så kan du sige tak. Det er det ene. Det er det ene, Gud gør for at åbenbare evangeliet, siger for at åbenbare evangeliet for Jakob. Og det andet, det er det syn, han giver ham. Vers 12. I drømme så han en stige, der stod på jorden, og den nåede helt op til himlen. Og Guds engle gik op og gik ned af stigen. Hvad er det for en stige? Nu ved jeg ikke, hvad for nogle henvisninger I har hos jer, men under vers 12, der har vi en henvisning i den danske til Johannes 1:51. Har I det på færøsk også? Ja. Det er jo der, hvor at Nathanael kaldes. Og han undrer sig jo over, at Jesus har set ham, mens han sad under et træ, som skulle skjule ham. Og så siger Jesus til ham, sandelig, sandelig siger jeg. Ja, nu tager jeg vers 50 med. Tror du, fordi jeg sagde til dig, at jeg så dig under figendtræet, du skal få større ting at se end det. Og han sagde til ham, sandelig, sandelig siger jeg, I skal se himlen åben, og Guds engle stige op og stige ned over menneskesønnen. Her giver Jesus en forklaring på, hvad det er, Jakob ser.
Han ser en, som bygger bro mellem jord og himmel, og som dækker alt. Stigen står på jorden, og den når helt op til himlen. Og denne stige, det er Jesus. Som en gang for alle har sonet al din synd og fjernet den. En gang for alle har opfyldt alle bud og krav for dig. Og ved du hvad? Kan du huske, da du kom til at tro på det? Ja. Det var jo herligt at se, som jeg fortalte om det før, og jeg oplevede det første gang. Han har virkelig gjort alt. Men problemet er jo, at nu har du været kristen i 10 år, i 15, 35, 45 år. Og så skulle der jo gerne være kommet noget fra dig, ikke sandt? Det er vores tanke. Det er ikke Guds tanke. Den frelser, du havde den første dag, du kom til tro, som dækkede alt, den frelser har du nu. Og den frelser har du til din sidste dag på denne jord. En frelser, der dækker alt. Og der kommer aldrig en dag, hvor Gud siger, nu er det tid. Nu er det tid til dit tillæg. Lad mig se det. Du må have et rum i dit hjerte. Et rum derinde, hvor der står 2 ord. Jesus alene. Fra A til Å. Fra din første til din sidste dag på denne jord. For det er sandt, som min mor sagde. Mikkel, du kan alligevel ikke gøre noget, som Gud kan være tilfreds med. Det kunne jeg ikke, da jeg kom til tro. Det kan jeg ikke nu. Og derfor stod jeg første dag med tomme hænder. Jeg står med tomme hænder nu, og jeg når frem til himlens port med tomme hænder. Men jeg har Jesus alene. Men hvad så med kristenlivet? Kristenlivet, det er til for din næste. Det er ikke for Guds skyld. Han vil høre én ting fra dig. Han vil høre, at du takker Jesus. At du priser ham. At du har din rigdom og din ære og din herlighed i ham alene. Og så går du ud, og så kan du tjene din næste. Og hvem er din næste? Det første menneske, du møder, siger Kierkegaard, når du træder ud af dit lønkammer, det er din ægtefælle, det er dine børn, det er dine forældre. Hvad har de behov for? Værsgo at gå i gang. En kristen ser på 2 ting. Og er optaget af 2 ting. Han er optaget af Jesus og sin næste. Og er der 1 ting, han ikke er optaget af, så er det sin egen fromhed. For den har Jesus taget sig af. Jeg tænker på Jesus, og jeg har min rigdom og min frelse og min herlighed og min ære i ham alene. Og i den frihed kan jeg gå ud og tjene min næste. Det er kristenhed. Det er den frihed, Gud åbenbarer for Jakob her. Men han kan ikke tro det. Han tror, at Gud vil ham. Det er i virkeligheden ikke godt. Det er farligt at overgive sig til denne Gud. Det er et frygteligt sted, og jeg må flygte. Og Jakob, han flygter videre. Tænk engang, Gud står med udbredte arme og siger, kom! Og der er en fuld frelse for dig her. Nåde og fred med mig, velsignelse og evigt liv. Men Jakob tror ikke, at Gud vil ham det godt. Det ligger i hans natur, og så flygter han ud i mørket. For et par år siden, der sad jeg derhjemme en vinterdag. Det var bidende koldt. Det var mere end 10 minusgrader udenfor. Og så lige pludselig så hørte jeg en piplyd udenfor. Og så kiggede jeg ud af vinduet, og der sad en ondulat ude på terrassen. Og den havde pustet sig op for at holde varmen, men det var helt tydeligt. Det var et spørgsmål om tid. Den skulle ikke sidde der. Og så var Leila hjemme, og Leila hun er vokset op med ondulater, så hun kan snakke med dem. Og da jeg viste hende ondulaten, så var hun sådan, wow, den skulle hun hjælpe. Så hun fik fat i et håndklæde, og så ude på terrassen, og så nærmede hun sig ondulaten og pipsnakkede med den.
Og da hun kom helt tæt til den, så kastede hun håndklædet rundt om den og sluttede det til. Og så var der et lille bitte hul. Og den der lille undulat, den kæmpede sig ud af hullet, og så fløj den ud op over huset og væk. Ud i vinter eftermiddagen. Hvorfor gør den det? Det gør den, fordi det ligger i dens natur at tænke, at vi vil den det ikke godt. Sandheden er, vi vil give den varme, vi vil give den mad, vi vil give den liv, vi vil give den tryghed, vi vil give den alt godt. Men det ligger i dens natur at tænke, nej, jeg må væk, ud i mørket. Jeg var i Norge i sommer, og der var jeg oppe på fjeldet med en fjeldbonde, som har får deroppe. Han fortalte, at når han har haft sine får gående op en hel sommer, og kommer om efteråret, så oplever han ofte, at de ikke kan genkende ham. Og når de ikke kan genkende ham, så flygter de fra ham. Og et af fårene havde han oplevet, jeg var oppe på fjeldet der, og der var sådan en skrænt 1000 meter ned. Fortæller han om et af fårene, som flygter fra ham, indtil det til sidst ryger ud over kanten. Han vil det kun godt. Men det ligger i naturen nu at tænke, han er fremmed, han er farlig. Sådan er det med Jakob. Men Gud bliver ved. I 20 år er Jakob i det fremmede. I 20 år er han på flugt. Men efter 20 år vender han tilbage, der kommer Gud ham i møde. Og så kæmper Gud med ham. Du læste Åbenbaringen 3:18. Og så er det vers 19. Står der, dem jeg elsker, dem revser og tugter jeg. Og Gud tager fat i Jakob og kæmper med ham, indtil Jakob forstår, denne Gud må jeg have fred med, og han beder om noget. Og så er han hos Gud i hans favn. Og så læser vi, da han går tilbage over vadestedet, der stod solen op. Nu strålede nådens sol i Jakobs liv. Nu var han hos sin Gud i fred. Så lang tid tog det. Men vi har at gøre med en Gud, som går ud for at opsøge det fortabte, og han bliver ved, indtil han finder det. Tænk en trøst, det er for os og for mig, i forhold til dem i min nære familie, som jeg kan blive træt af at bede for, og som jeg kan glemme at bede for. Og hvor nøden i mit hjerte bliver svag, men Guds nød bliver ikke svag, og han bliver ved. Hvor er det godt, at Gud bliver ved. Lad os bede for dem. Lad os bede for vores unge. Lad os bede for vores børn. At Gud må få sin vilje, og at vi alle må finde ind i det rette forhold til Gud i nåden hos ham, og erfare, her er vi hjemme, og her har vi at gøre med en Gud, der vil vores sande og evige vel. Lad os bede. Kære Gud og far i himlen, tak for din nåde mod syndere, ufortjent og uforskyldt. Lad din nåde nå sit mål hos os og med os. Og du ser, Gud, hvem vi hver især kan tænke på, som går på syndens vej og ikke tror, at du vil dem det godt. Kære Gud, lad os ikke give op. Hjælp os at være udholdende i bønnen, og forny os i takken for glæden over, at du arbejder endnu. Og du har al magt, også til at frelse dem. Grib ind i deres liv til frelse. Virk med din nåde og dit evangelium med din ånds kraft i denne menighed. Virk på Færøerne, at børn og unge må blive frelst. Og der ingen i denne forsamling fjerne sig fra dig. Men grib ind, Gud, revs og tugt, indtil vi finder fællesskab, evigt fællesskab med dig i nåden. Gennem Jesus. Amen. Så skal vi synge salige vished. Jesus er min.